lyset når det gryr av dag. Solen løfter sin trompet mot munnen. Lytt til hvite sommerfuglers vingeslag. Denne dag kan bli vår beste dag. Stien som vi gikk i går er like ny. Hemmelig som ved vårt første morgengry. Mangt skal vi møte, mangt skal vi mestre. Dagen i dag, den kan bli vår beste dag. Og det vil vi også gøre nu, og det vil være en meditation for kærlighed. Når vi snakker om sjæl, så handler det i virkeligheden om vores evne til at inkludere mere og mere i vores bevidsthed. Gør vores bevidsthed, vores evne til at inkludere og rumme større og større og større. Så det vil sige, jo mere vi kan rumme i vores bevidsthed, jo mere kærlighed vi kan inkludere, desto mere sjæl får vi igen. Og det er det, som den her meditation der vil handle om. Giv jer fire forskellige perspektiver på fire forskellige typer af kærlighed. Og så må vi se, hvad der kommer ud af det. Så sæt jer godt til rette. Kom og lyt til dybet, når vi ror mod dag. Hør man ned. Stemmer sine strenger. Løfterik er ton i et fiskevag. Denne dag kan bli vår beste dag. Det var et eksempel på fire meget forskellige perspektiver. Fire forskellige stadier af kærligheden. Og man kan sige, at jo mere vi ligesom kan differentiere mellem de forskellige typer af kærlighed, jo mere, jo lettere bliver det at tale om, hvad er personligt og hvad er spirituelt. Fordi hvis vi skal, når vi snakker om sjælen, skal vi også definere, hvad er spiritualitet. I modsætning til hvad personlig bevidsthed. Fordi der er nogen, der påstår, at vi har kvaliteter, og vi har bevidsthed som spirit, som ånden. Men hvad vil det sige at have en bevidsthed som ånden? Hvad er ånden? Og det er noget af det, som den her type øvelse i virkeligheden kan give nogle perspektiver på. Så det vil sige, den første type af kærlighed og bevidsthed, som det er vigtigt for os at udvikle, det er kærlighed til os selv. Al udvikling, al personlig udvikling står og falder ligesom med det. Og det er, at vi står godt i os selv. Det er ligesom vores første ansvar, det er at udvikle en god indre beholder, eller det, som Robert Tversagioli kaldte for den personlige psykosyntese. Så kærligheden til os selv, det er ligesom den første stadie. Men kærlighed til os selv, den er, man kan sige, den kan jo være, den kan være ekstremt egocentrisk. Jo. Der kan være aspekter af kærligheden, som jo, man kan, hvis man går til en ekstrem, kan man jo sige, at had er den mest forvrængede form for kærlighed, fordi det er en form for kærlighed kun til mig, alle andre skal bare, alle dem man hader dem. Så det er ligesom helt modpolen til det, men det er alligevel en form for selvopretholdelses, meget egoistisk kærlighed til sig selv. Så kærlighed er ikke bare kærlighed, kærlighed er rigtig mange ting. Men den sunde selvkærlighed er fundamentet. Og den er personlig. Og det er et vigtigt trin. Det næste vigtige trin, det er kærligheden til dem, som vi ligner. Man kan sige, det er den form for kærlighed. Vi kan godt lide alle dem, der ligner os selv. Eller vi kan godt lide dem, som er ligesom os selv. Det vil sige, måske min familie. Hvis jeg interesserer mig for frimærker, så kan jeg godt lide alle dem, der også interesserer sig for frimærker. Jeg synes, de er spændende at snakke med.
alle dem, som går op i grøn politik, ligesom jeg gør, dem kan jeg også godt lide, dem holder jeg også af, nu karikerer jeg lidt. Så alle dem, der ligner lidt mig selv, sådan i holdninger og udsyn, og som jeg har sympati med, det er det næste skridt, det er gruppekærlighed. Den er også vigtig. Man kalder den for, det er meget det, familien er baseret på, og interessesfærer. Og der kan være nogle skyggesider på den. Ekstrem kærlighed til kun én gruppe, det kan jo være sådan nogle grupper, der mener, de er meget bedre end alle andre grupper, og så hader vi alle dem, de andre. Altså, det er forvrængningen af den type kærlighed. For eksempel Ku Klux Klan, altså den hvide race overlegen, eller så har man kærlighed til alle dem, der er hvide, ikke? Altså, og så gør man alle andre til fjendebilleder, eller at bruge nogle virkelig ekstreme eksempler, bare for at vise, at der kan virkelig være en forvrænget udgave af den her form. Og man kan selvfølgelig stille spørgsmålstegn, er det overhovedet kærlighed, men det er i hvert fald en form for sammenhængskraft. Både den personlige kærlighed og den her form for sympatigruppekærlighed er personlig kærlighed. Vi er ikke ude i noget, man vil kalde for spirituelt. I hvert fald i forhold til den måde, man klassisk definerer spiritualitet. Det først med det, man kan sige, indtil videre har vi beskæftiget os med den kærlighed, der er i solar plexus, og nogle af de kærlighed, der er i den ydre del af hjertet. Men den næste form for kærlighed, den mere upersonlige kærlighed, den som menneskerettighederne er funderet på, altså frihed og respekt for alle levende mennesker, uanset hvilke race og køn de har, så er de ret til samme rettigheder. Den bevidsthed, der er udtrykt i det charter, er et udtryk for en verdensomspændende kærlighed. Og det er sjælens bevidsthed. Det er første gang, vi ser sjælens ligesom, bevidsthed komme til udtryk. Og I kan nok se, at det har noget med nogle værdier at gøre. At uanset om vi kan lide mennesker eller ej, så har de krav på nogle rettigheder. Så selvom man har lyst til at slå dem, så gør man det ikke. Fordi de har krav på retfærdig rettergang, de har nogle menneskerettigheder, som man respekterer, uanset om man kan lide og har sympati for dem. Så den her kærlighed, den er altså større. Det er en kærlighed, der er større end sympatikærlighed. Man behandler folk retfærdigt, uanset om vi kan lide dem eller ej. Det er sjælens bevidsthed. Så det vil sige, alle de steder i vores liv, hvor vi kan handle og agere ud fra en sådan bevidsthed, der er sjælen til stede i vores liv. Giver det mening? Og det betyder, når vi tager det perspektiv på, det betyder, at sjælen i en vis forstand kunne man kalde for en samhørighedsbevidsthed. Så det vil sige, en ting er at forstå det her abstrakt mentalt som en idé. Ja, det tror vi på. Det synes vi er en god idé. Jeg går ind for menneskerettighedserklæringen. Hurra, hurra, eller Amnesty International, Greenpeace, og alle de fine organisationer, som findes. Noget andet noget er at få en direkte, intuitiv oplevelse af sjælens bevidsthed, hvor man oplever en dyb indre samhørighed med hele planeten, med hele menneskeheden, med det liv, der lever i naturen. Så er vi over i ligesom en anden dimension, og nogle af os har i ved højdepunktsoplevelser, måske haft nogle oplevelser, der ligner. Det kan være, at vi har deltaget i en koncert, hvor der pludselig bare opstod en kærlighed blandt med musikken. Altså, vi transcenderer noget, der er større end os selv, simpelthen. Det kan være, at vi har gået i naturen, og pludselig står vi foran et vandfald, og vi føler bare en dyb samhørighed med det vandfald, og den omgivende natur med de dyr, der er. Vi føler, at vi er en integreret del af det sted. Det kan være, at vi
som jeg var ude for på et tidspunkt, hvor vi sad og mediterede over den ædle ottefoldige vej, og så pludselig så var vi flere, der oplevede, at vi var en fuldstændig integreret del af hele solsystemet. Jeg var sådan fuldstændig lyksalig og glæde over at være ven med Jupiter og Venus og Mars. Og jeg kunne bare se, at de var levende væsener, jeg var levende væsener. Og der var en fuldstændig samhør. Jeg vidste bare, at jeg var en fuldstændig integreret del af solsystemet. Og Jupiter var ikke mere vigtig, end jeg var. Jeg var lige så vigtig. Og det var ligesom om, vi var på en kæmpe stor rejse igennem kosmos. Der var ligesom en stor hånd, der førte os frem mod et endemål. Og den her oplevelse, den var mere virkelig, end når jeg spiser en god is. Mere virkelig. Mere reelt. Så der er inde i os alle sammen muligheder for at udvide vores bevidsthed og få en oplevelse af, at vi så at sige, hænger sammen med noget, der er større. At vi har gjort af det samme stof. Og det er det, psykosyntesen handler om. At give os de værktøjer til at tage på den rejse og realisere det som en praktisk del af vores hverdag. Og når man kan sige, når sjælens bevidsthed begynder at slå igennem i os, så er der et motiv, der bliver vigtigere end alle andre motiver i vores liv. Og det er, at vi gerne vil stå til rådighed. Vi vil gerne gøre et bidrag. Vi vil gerne give ud af de ressourcer, vi har. Vi kan ikke lade være med at give ud. Og det kan være, at nogen gør det som lærer, nogen gør det som pædagoger, andre gør det som politikere, nogen gør det som kunstnere. Men det er ligesom det er et motiv om tjeneste. Og det er en oplevelse af mening. En oplevelse af meningsfylde. At man hører sammen med noget, der er større. Og jeg har en rolle at spille i denne større helhed. Så man kan sige, at meningen er, at vi føler os connected. Connected til noget, der er større. Og samtidig er der et kald i det, det vil sige, man kan se, der er en mening, og meningen handler om, at der er noget, der skal udvikle sig. Og det, der skal udvikle sig, det er en større og større samhørighed, fred, harmoni, gode menneskelige relationer, og især til planeten også. Og så er det noget af det allervigtigste. Jeg har et personligt ansvar for at gøre min lille del. Så sjælen giver os to ting. Den connecter os ind i et stort fællesskab. Et stort fællesskab. Der giver os en fællesskabsbevidsthed. En samhørighedsbevidsthed. Og samtidig så gør sjælen også det, at vi får en oplevelse af, at vi er unik. At vi spiller en unik rolle i den store helhed. Og det vil sige, det lys jeg er, hvis ikke jeg lyser det, så er der ikke nogen andre, der lyser det. Og så er der noget, der mangler i kosmos. Og det er mit lys. Så det er det, der er et paradoks i det, at på den ene side, så ved vi, at vi er fælles. Vi er fuldstændig connected. På den anden side, så oplever vi fortsat, at vi spiller en fuldkommen unik rolle i den helhed. Og begge dele er sandt. Fællesskab og individualitet. I vores indre opbygning, man kan sige, at vi er meget forskelligt udrustet. Der er nogle af os, der har en meget intim kontakt til naturen. Og andre, der har en meget intim kontakt til menneskeheden. Nogle, der har en meget intim kontakt til stjernerne. Og det her med at finde ud af, hvor det er, vi har vores særlige antenner åbne, er en utrolig væsentlig del. Og det siger måske i virkeligheden en hel del om, hvor nogle af vores vigtigste roller skal spilles. Det her er Sagiolis ovaldiagram, og det er et
et fantastisk landkort til at beskrive de forskellige indre etager, vi har i vores indre hus. Psykosyntesen er jo en energipsykologi, og altså Jolie selv håbede på, at psykosyntesen en dag ville udvikle sig til at blive en videnskab om energi og alle de forskellige energier, som eksisterer. Den nederste del af ovalen, ganske kort, er det, som man kalder det lavere ubevidste, og det er hele det område af vores drifter, vores tidlige barndom, seksualitet, aggression, primære behov som sikkerhed og tryghed, og alt det er ligesom fundamentale, basale del af vores tilværelse. Og hvis man lægger Maslows behovspyramide ind, så har det at gøre med overlevelse og sikkerhedsbehov. Det næste del af det ubevidste, det er det mellemste ubevidste, og det er ligesom hele det område af der, hvor vi udvikler en selvstændig personlighed, det er her, vi skaber bevidste relationer, det er her, vi finder ud af, hvilken rolle vi skal spille i samfundet, hvad for en profession, altså, så det er ligesom her, vi udvikler vores, man kan godt sige, vores ego, vores personlighed, vores mere selvbevidste væren, og skaber os et godt, trygt og sikkert liv med gode relationer, en karriere og profession og alt det, der hører det normale liv til. Så man kan sige, at hele personligheden er ligesom de her to etager. Og inde i midten af det indre hus, der peger Asajoli på, hvem det er, vi er. Han siger, at vi er ikke nogen af de tanker og følelser og billeder og sansninger og ressourcer, der lever her i det ubevidste. Vi er den iagttager. Vi er det punkt af bevidsthed, det punkt af selvbevidsthed, som kan være vidne til, hvad der opstår indeni. Så noget af det første og det vigtigste i psykosyntesen, det er at vågne op til iagttageren, vågne op til sig selv som bevidsthed. Og hvad vil det sige? Det vil sige, at man ikke identificerer sig med sin krop, man påskynder og elsker sin krop, men dybest set er man den bevidsthed, den indre iagttager, der er vidne om, at jeg har en krop, som jeg udtrykker mig igennem. En anden point, han har, det er, at vi ikke vores følelser. Vi den indre bevidsthed, der anvender følelserne, der påskynder vores følelser og udtrykker os igennem følelser, men vi dybest set iagttager. Og det her, det er et fuldstændig eksistentielt faktum, enhver kan undersøge ved at sætte sig ned. Og der er millioner af mennesker, der realiserer det, især i Østen, hvor man mediterer. Der er det her en fuldstændig almenkendt sandhed, at vi er bevidstheden. Vi er ikke bevidsthedens indhold. Så der er et punkt, og det punkt peger han hele tiden på, det er det allervigtigste punkt at opfinde eller opdage. Fordi at det er herfra, vi kan begynde at samle alle vores ressourcer. Så i stedet for, når en følelse overvælder os og siger, åh, jeg er ked af det, jeg er så ked af det, og så bliver vi taget af den følelse, fordi vi identificerer os med den, så kan vi ligesom steppe et skridt tilbage og begynde at jagtage følelsen. Man kan rumme følelsen, og så i stedet for at sige, jeg er ked af det, så kan man måske sige, der er en følelse af ked af det, der er ved at overvælde mig. Og så kan I høre, så er der pludselig en dualitet, der er mig som jagttageren, det kærlige vidne, og selve følelsen. Og det her er dybest set også kernen i Eckhart Tolles udlægning af The Power of Now, fordi at det her sted, det er nuet. Iagttageren, nærværet herinde, det er det sted, hvor nuet eksisterer. Det her, vi er vågen og nærværende i det, der sker lige nu. I de sansninger, der kommer op, de følelser, der kommer op, de tanker, der kommer ind, der er vi det sted, der er vågen og nærværende og kan rumme, eller i hvert fald arbejde på at rumme vores virkelighed. Giver det mening? Det sted, det er jo ofte ikke en erkendt realitet i ret mange mennesker. Meget ofte så er vi jo identificeret med alt andet end at være bevidstheden, jagttageren. Vi er meget ofte identificeret med forskellige roller. Det kan være vores kønsidentitet. Man er meget identificeret med at være enten mand eller kvinde. Man kan være meget identificeret med at være mor eller far. Man kan være meget identificeret med sin profession. Jeg er direktør. Og det vil sige, jo mere vores identitet vi har bundet op i de roller,
jo mere farlig, eller jo på et tidspunkt forsvinder de roller, når børnene flytter hjemmefra, eller vi ikke længere er direktør, så får vi en giga identitetskrise, fordi vi har identificeret os med noget ydre. Så det vil sige, det som psykosyntesen virkelig arbejder på, det er, at vi finder det sted inde bag ved rollerne. Og så begynder vi at spille de roller bevidst, gør dem autentiske, fordi alle os, der har børn, jeg har en datter, så det vil sige, jeg spiller rollen som far, og min opgave er at spille den rolle så autentisk som muligt, det vil sige bringe så meget af mig og mine personlige kvaliteter ind i min farrolle. Og jo mere jeg har gjort min farrolle bevidst, jo mere bliver den rolle en autentisk rolle, jeg spiller. Men det er ikke den, jeg er. Det er en rolle, jeg spiller hver gang, jeg er sammen med min datter. Og når jeg ikke er sammen med min datter, så er jeg ikke far længere. Lige nu er jeg ikke far. Hvis jeg var far, og I spiste for meget af slik og guf derude, så ville jeg måske komme efter jer. Det er ikke sundt for dig. Men I vil nok blive lidt sur på mig, hvis jeg gik rundt og blandede mig i, hvad I spiste. Så jeg spiller ikke far i den her sammenhæng. Hvad nu, hvis jeg var identificeret med, lad os sige, jamen det at være mand? Jamen så vil jeg hele tiden positionere mig i forhold til kvinder. Jeg vil hele tiden tænke på, at jeg er mand, og der vil måske komme masser af seksualitet og spil, og hvordan skal jeg nu? Altså, vi kan let blive fanget i de roller, især når vi identificerer os med dem. Men vi har alle sammen nogle roller at spille i livet, og vores opgave er at gøre dem så bevidstgjorte som overhovedet muligt, og det gør vi derfra. Det er det sted, hvor vi kan trække os tilbage og ligesom sige, jeg er dybest set ikke nogen af alle de roller. Jeg er det kærlige vidne, den kærlige jagttager, som vælger, hvilke roller jeg vil spille og hvornår. Lige nu spiller jeg underviseren. Det vil sige, I får ikke hele Kenneth Sørensen. Det vil I nok også være glade for, at I ikke gør. I får den del af mig, som har vedrørt min underviserrolle, men jeg forsøger at gøre underviserrollen så personlig som overhovedet muligt. Brug mig selv som eksempel, sådan så den bliver en unik, autentisk rolle, jeg spiller her sammen med jer. Giver det mening forskellen? Så det punkt, det er så vigtigt. Udover at være jagttager, så er der også viljen derinde. Og viljen er forbundet med valget. Så det vil sige, at vi har hele tiden en mulighed for at vælge identitet. Vi kan komme så langt, så vi i virkeligheden kan blive så bevidst om, hvad der opstår hele tiden i hver given nu, at vi kan vælge, hvilke tanker vi ønsker at tænke. Vi kan vælge, hvilke følelser vi ønsker at gå med. Vi kan vælge, hvilke roller vi ønsker at spille. Og den form for mestring hedder frihed. Så når vi finder det her sted, så får vi en evne til at kunne være mere og mere frigjort os selv. Frigjort forstået på den måde, at vi kan vælge, hvilke følelser, hvilke tanker, hvilke roller vi ønsker at spille i et givet nu. Giver det mening? Vi snakker stadigvæk personlighed. Vi snakker stadigvæk den personlige bevidsthed. Jo mere at sjælen begynder at slå igennem. Jagttageren er, hvad kan man sige, en refleksion af sjælen. Aristoteles bruger det billede. Han siger, når vi har et spejl, og solen spejler sig i spejlet, er det lys, der er i spejlet, er det solen? Ja. Det har nogle af de samme egenskaber som solen. Det er lys, det har varme. Hvis man retter det mod blomster, så vokser blomsterne af det. Så det lys, der reflekteres i spejlet, ja, det har de samme kvaliteter som solen. Er det solen? Nej, det er det ikke. Der er en afgørende forskel. Og hvad er forskellen? Ja, der skal vi drage til solen for at finde ud af, hvad forskellen er. Men vi ved i hvert fald, at lyset i spejlet er ikke det samme lys som solen selv. Der er en afgørende forskel. Jagttageren hernede er en afspejling af sjælen. Så det vil sige, det lys som sjælen er, og som mange gange bliver ligesom aftegnet som et lys over hovedet, det reflekteres et sted i vores bevidsthed. Og det som hele opgaven er, det er
forsøg at få lyset fra sjælen til at afspejle sig i hjernen og igennem bevidstheden. Og hvis nu personlighedens bevidsthed er en 60 watts pære, 60 watts pære, så er jeg godt set over, så er sjælen en milliard watts pære. Og hele udviklingen handler om at få det lys til at skinne her. Det vil sige, at få mere og mere lys igennem, større og større bevidsthed, få mere og mere energi, så man kan sige, at hele formålet med spiritualitet, det er at bringe alt det lys og al den kærlighed, vi er i den anden verden, ud i verden. Og det hedder oplysning. Oplysning. Og oplysning er at udvide sin bevidsthed fra den personlige kærlighed til den gruppekærligheden, til verdensomspændende kærlighed, til kosmocentrisk kærlighed. Quite simple, meget svært. Jo mere, der sker en afgørende ting, når vi mediterer, eller vi udvikler, så begynder det her center at flytte sig opad. Og i det, den krydser grænsen til det her område, som Adyoli kalder for det overbevidste. Og vi kunne også kalde det for sjælens skatkammer. Sjælens skatkammer. Det er et område af vores bevidsthed, hvor vi har adgang til visdom, til altomfattende kærlighed, til utrolig kreativitet og indsigt. En Mozart havde kontakt til det her. Han var ikke specielt udviklet i det personlige område, men han havde altså en reel kontakt herud til, og han hørte hele symfonien, og det eneste, han skulle gøre, det var, at han skulle bare skrive ned. Der var altså simpelthen en direkte linje til det indre musikalske skatkammer. Einstein havde en permanent kontakt herude, som han trak ned og formulerede i matematiske formler, som revolutionerede hele fysikken. Så hver gang vi snakker om de store politiske begavelser, vi taler om alle dem, som har formet vores kultur og gør en stor forskel, og som er pionerer i ordets egentlige forstand, fordi det vi får adgang til det her op, så får vi adgang til noget nyt, som verden aldrig har set før. Det er derfor, det er et skatkammer. Hernede, og nu taler vi også om det kollektive bevidste, kollektive ubevidste, der er alt det, der er set. Og så kan der være innovation omkring, altså mere af det samme, men på nye måder. Men når vi har færdigt det her, så er der nye idéer. Nye kunstneriske udtryk. Der er nye typer af samhørighedsopfattelser, som vi downloader. Så det er det ene aspekt af det. I det vi krydser det her område, så går vi ind i den transpersonlige område, så det vil sige det område, der rækker ud over det personlige, det fællesmenneskelige område. Og det vil sige, vi får fat i universelle sandheder. E er lige med MC i anden. Det var jo Einsteins store opdagelse. Jeg aner ikke, hvad det betyder stort set. Men det er jo ikke kun noget, der gælder for Einstein. Det er noget, der gælder for hele. Altså hvis det er en naturlov, så gælder det for alle, der er underlagt den naturlov. Så det er altså universelle energier, om vi vil. Menneskerettighederne kommer fra det her område. Det er idéer, som ikke vedrører kun en enkelt befolkningslag, de vedrører hele menneskeheden. Så vi er altså inde i det der er almenmenneskeligt, fællesmenneskeligt, universelt herop. Når bevidstheden selv åbner op til det her område, så sker der noget meget, meget, meget afgørende. Hernede kan man sagtens få en oplevelse af at være jagttageren, være vågen og nærværende, men der er stadigvæk en oplevelse af at være adskilt. Der er stadigvæk en oplevelse af, at jeg er noget helt andet end de andre. Der er en oplevelse af at være afgrænset, isoleret i en vis forstand. I det, at bevidstheden rykker herop, så sker der det, at ens bevidsthed udvider sig ud over det mentale, og man får en oplevelse af, at man bliver et stort
vågent felt. Jeg husker første gang, jeg oplevede det, ligesom sådan et æg. Et æg, der blev slået ud i mit hoved. Og det som bevidstheden gjorde, og jeg ligesom flød ud og tænkte, wow, hvad sker der her? Og det var sådan, jeg kunne ikke tænke. Jeg kunne ikke tænke i det felt. Jeg kunne godt tænke, hvis jeg tænkte, så var det nærmest som om at tvinge mig ned i en spændetrøje. Det var som om min identitet og min væren, den var langt, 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 der var 360 grader rundt ud her, og bare en stor vågenhed. En stor væren. Og der var en utrolig stillhed. En utrolig kærlighed. Og alt var bare, jeg kan ikke forklare det på anden måde, at oplevelsen af adskilthed forsvandt, og jeg følte mig dybt connected med alt. Dybt connected. Jeg er fuldstændig sikker på, at der er et liv, der lever i alt. Det er ikke længere en teori, det er en fuldkommen vished. At menneskeheden, naturen, alt hvad der eksisterer, er dybt connected. Så min individuelle historie, Kenneth Sørensen, med alle mine traumer og alle mine ufuldkommenheder og alt det, som jeg kan nogenlunde, i det man kommer herop, så finder man både, det er bare en lille bitte rolle, jeg spiller. Jeg er langt, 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 langt større end Kenneth Sørensen. Det her var en enkel rolle, jeg spiller. Det er en meget vigtig rolle. Så i det bevidstheden kommer herop, så er det, vi får adgang til den universelle bevidsthed. Hvor vi oplever. Det kan selvfølgelig være i større eller mindre grad. Det kan være en højdepunktsoplevelse, som jeg forklarede, hvor man går i naturen, og pludselig så får man denne dybe, inderlige oplevelse af at høre sammen med det liv, der er i naturen, med dyrene, og man kan ligesom ikke adskille sig selv fra det andet. Der er bare en væren, eller hvad vi skal kalde det for. Og en dyb kærlighed. En dyb kærlighed, og det er sjovt, den kærlighed, der er heroppe, det er ikke mig, der elsker dig. Nej, det er en kærlighed, der er. Man kan sige, det er ligesom en kærlighed, det er ligesom vi springer ned i et stort ocean, eller springer ned i en svømmehal, og selve vandet er kærligheden. Så vi er i kærlighed. Det er ikke mig, der elsker dig, det er ikke sådan et subjekt, objekt, det er en bevidsthedstilstand. Det er ligesom det åndedræt, eller den pust, vi har. Det er de tilstande, vi har i det her. Jo mere vi får kontakt med den sjæl, jo mere permanent bliver det, som jeg kalder for samhørighedsbevidstheden eller fællesskabsbevidstheden. Oplevelsen af at være dybt connected med eksistensen. Og man kan se, at sjælen har en del af sin bevidsthed ned mod det individuelle, fordi vi har en rolle at spille her. Men sjælen har også en del af sin bevidsthed ud mod kosmos, fordi sjælen er også forbundet med hele det omgivende kosmiske system af stjerner og galakser og ja, you name it. Så den bringer os ud mod det kosmiske og samtidig ned mod det individuelt. Jeg tænker, at vi skal lave en lille et par øvelser nu. Og den handler om, at vores krop, vores følelser og det mentale skal dybest set være tjenere for os som bevidsthed og sjæl. Så det vil sige, at vores krop skal være, vi skal bruge kroppen til at handle med. Kroppen, jo mere kroppen har energi og fysisk rørlighed til at udføre det, som sjælen oplever, er meningsfuldt, jo bedre opfylder kroppen sin rolle. Kroppen skal levere vitalitet, overskud, fysisk handlekraft, her på den fysiske verden. Hvis sjælen er bevidstheden, meningen og kaldet, så er kroppen det fysiske handleredskab, der skal gøre tingene i praksis. Giver det mening? Så i en vis forstand er kroppen
sjælens viljes tjener. Sjælen siger, vi skal have gjort det, og så gør kroppen ud og gør det. Så bruger vi kroppen til at gøre det. Følelserne skal være et redskab for sjælens kærlighedsaspekt. Så det vil sige, at hele vores personligheds følelsesliv skal i virkeligheden kunne udfolde hele denne enhedsbevidsthed, som sjælen har. Og det er derfor, vi arbejder med at transformere vores følelser og rense vores følelser, så der kan komme, så der kan flyde mere og mere kærlighed igennem. Så følelsernes opgave er at være et spejl for den store kærlighed. Så kærligheden kan flyde igennem vores følelsesliv. Giver det mening? Det mentale i personlighedens opgave er at være et redskab for sjælens visdom. Så det vil sige, at det er en helhedsforståelse, som vi skal kunne udtrykke mentalt. Så på den måde kan man sige, at for at sjælen ligesom kan inkarnere her i det fysiske, så skal der være en krop, der kan samarbejde, der skal være nogle følelser, der kan samarbejde, der skal være noget, nogle tanker, noget mentalt, der kan samarbejde. Så personligheden er en samarbejdspartner til sjælen. Og det er det, som meditation handler om, det er det, som psykoterapi og psykospirituel udvikling handler om, det er at udvikle vores krop, vores følelser og vores tanker, så det kan give udtryk for det, vi dybest set er som sjæl. Så der ligger allerede inde i det her område alt, hvad vi har brug for, for at virkelig blive fuldkommen udtryk for vores sjæl. Det handler om, det er, vores krop evner det ikke, vores følelser evner det ikke, vores tanker evner det ikke, fordi vi ikke har udviklet det tilstrækkeligt endnu. Giver det mening? Vi skal lave en symbolsk lille øvelse, som handler om, at vi skal spille. Hvis jeg skal bruge, tre mennesker, så lige prøve bare at sætte. Som arbejder med det, som Astrid kalder for idealmodeller, eller en idealmodel. Han har de her 7 kernebegreber, som han siger er essensen af psykosyntesen. Og de begreber, det ene er disidentifikation, og det vil sige, det er evnen til ligesom hele tiden at træde et skridt tilbage, give slip på identifikationerne med roller, med følelser, med tanker, og dermed oplever man, at man er iagttageren. Og det er så det andet kernebegreb, det er selvet. Selvet som ren selvbevidsthed og vilje. Og hans tredje kernebegreb, det er netop viljen. Det fjerde kernebegreb er idealmodeller. Og en idealmodel, det er et realistisk billede af, hvad vi har mulighed for at blive. Et realistisk billede af, hvad vi har mulighed for at blive, hvis vi arbejder på at realisere det. Og han baserer hele hans forestilling, eller hele hans teori om idealmodeller, baserer han på, at der allerede i os eksisterer en lang række selvbilleder. Selvmodeller, som vi har taget ind fra alle mulige kilder. Og mange af disse selvbilleder er falske. Og det vil sige selvbilleder, hvor vi undervurderer os selv. Selvbilleder, hvor vi overvurderer os selv. Selvbilleder, som er
billeder, hvad vi vil ønske, vi var i andre menneskers øjne, men ikke er. Og han går ind og definerer 6 forskellige typer af selvbilleder, som vi ikke er. Der er selvfølgelig også de realistiske selvbilleder, som passer rimelig godt til, hvem vi er på nuværende tidspunkt. Men da vores identitet jo ligesom er i løbende udvikling, afhængig af, hvor meget vi realiserer af oraldiagrammet, så er det meget, meget vigtigt, at vi ikke identificerer os for stærkt med nogle bestemte sider af vores natur, men vi har ligesom en form for en åbenhed for, at vi ligesom hele tiden er i udvikling. Det er sådan en form for fleksibilitet med, jamen det kan godt være, at jeg har den rolle, jeg spiller som direktør i min virksomhed, men det er altså ikke alt, jeg er. Når jeg kommer hjem, så er jeg i hvert fald ikke direktør. Og så er jeg far eller kæreste, eller så er jeg noget helt. Altså, at vi har en frihed i forhold til disse selvopfattelser, vi har, så vi kan lege med det. Jo mere vi kan lege med de her selvopfattelser, og ikke tage os selv for alvorligt, det er virkelig det, der er hans pointe. Jo mere vi kan holde vores identitet lidt løs, jo mere krampagtigt vi holder fast på vores identitet, som jeg i hvert fald ikke det, men i hvert fald det, jo mere bliver de et fængsel for os. Idealmodellerne er altså noget, vi har mulighed for at blive, hvis vi giver os hen til det. Det er altså et fremtidigt selv, vi har mulighed for at blive. Oppe i det overbevidste, der har sjælen lagt nogle arketypiske frø eller idéer, som inspirerer os til at blive det, som vi har mulighed for at blive. Så det vil sige, der ligger i vores indre skatkammer, ligger der noget, vi kunne kalde for nogle virkelige arketypiske billeder, som rammer os spot on. At når vi får fat med de, når vi får fat i de sider af os selv, så genkender vi virkelig os selv. Så som om vi lander i os selv. Ej, nu giver det mening. Hvor har jeg alle de problemer, jeg har? Det er fordi, jeg er sådan og sådan og sådan. Så man kan sige, en idealmodel, når den er virkelig autentisk og sand, så er den et utroligt spejl. Et utroligt spejl på, hvad vi har mulighed for at blive. Giver det mening, hvad en idealmodel er? Så det vil sige, det er ikke noget, vi er på nuværende tidspunkt. Det er ligesom en form for ledestjerne. En ledestjerne, som vi bevæger os hen imod. Jeg kan huske, for at give et eksempel på en idealmodel, jeg har arbejdet med igennem lang tid, og som lever inde i mig i dag. Jeg tror, i hvert fald var det mit primære fokuspunkt i en årrække, 2-3 år, vil jeg tro. Og det kom meget spontant. Jeg har mediteret rigtig mange år. Og så var der en dag, jeg sad og mediterede og var egentlig bare åben. Og pludselig kom jeg bare i kontakt med et billede af en yogi. Det er min historie. En yogi, der sidder under et træ, og solen skinner bare. Og der kommer et navn, og specielt navn, og det får I ikke vide, hvad det var for et navn, men det var et navn på, hvad han hed, og det er for mig et meget helligt navn. Jeg følte, det var bare mig. Det var måske det, jeg hedder i den indre verden, hvad ved jeg. Der var i hvert fald en dyb genkendelse lige nøjagtigt i det billede. Og det billede af den yogi, der sad der og bare sendte al sin energi ud til universet og naturen omkring sig, og var i fred, var i harmoni med sig selv og det omgivende miljø. Det blev en rollemodel for mig. En rollemodel for at udvikle en bestemt side af mig. Ikke hele mig, men en bestemt side af mig. Så disse idealmodeller behøver ikke nødvendigvis at omhandle alt, hvad vi indeholder. Det kan være nogle idealmodeller, nogle arketyper, som handler om, at de udvikler en bestemt side af os. En bestemt side af os. Og det, som denne arketyp udviklede for mig, det var
min funktion som meditationslærer. Det var min funktion som hvad kan man sige, underviser i spiritualitet. Den havde ikke noget at gøre med min rolle som far. Den havde ikke noget at gøre med min rolle som kæreste. Den havde ikke noget at gøre med min rolle nødvendigvis med alt, hvad jeg ellers laver. Men det havde utrolig meget at gøre med den funktion, jeg havde som underviser i meditation. Og jeg fik så mange indsigter, og så mange fik kontakt til så mange forskellige typer af energi, alene ved at meditere på den. Så idealmodellen er noget, vi forsøger at realisere gennem det, som Jolie kalder skabende meditation. Og skabende meditation baserer sig på visualisering. Og det vil sige, at vi får vores indre blik, forbinder os med den indre arketype. For mig var det, først så jeg yogien sådan på afstand, ligesom jeg stod og jagtog den, og sådan studerede den ligesom udefra. Det er tredje persons perspektiv, når man ser noget udefra. Og der lægger jeg, hvad er det for nogle kvaliteter, han har, og hvad er det for nogle omgivelser, og hvordan ser det omgivende miljø ud. Jeg ser det ligesom udefra. Så kan man gå ind i anden persons perspektiv, det er at gå ind og snakke med ham. Alt kan jo lade sig gøre i forestillingens verden. Ind og snakke med ham, hvad tror du på, og hvad er din filosofi, og så kan man begynde at få en telepatisk kontakt mellem en selv og den indre arketype. Fordi arketypen er fuld af liv og fuld af visdom, hvis det er sådan en her. Så der er så meget, energi og så meget information at hente i sin arketype. Og det er selvfølgelig anden persons perspektiv. At få en levende kontakt, dialog, forbindelse med den, indre rollemodel, arketyp, idealmodel. Det sidste stadie, det er, at man går ind og identificerer sig med at være. Jeg havde lange meditationer, hvor jeg forestillede mig, at jeg sad ved Ganges, og vandet det bare strømmede forbi, og forsøgte at kigge ud af øjnene på, at jeg bare var. Og så tænkte jeg på navnet, jeg var navnet, jeg var. Og forsøgte simpelthen at opleve indenfra, hvordan det var at være den yogi. Det er en af de stærkeste former for meditation, at vi kan arbejde med. En af mine klienter arbejdede meget med sin kønsidentitet, altså sin idealmodel for sin kvindelighed. Hun havde haft store problemer i forhold til mænd, havnede altid i forhold, hvor efter hendes egen udsagn, hun blev udnyttet, og tiltræk simpelthen den helt forkerte mandetype. Og vi arbejdede med, og der var nogle selvværdsproblematikker der, og vi arbejdede med at finde hendes idealmodel, og der er flere forskellige metoder i psykosyntesen, hvor man arbejder med det. Men hun ser sig så selv, det billede, der kommer på et tidspunkt, hvor hun ser sig selv stående i en, nu tager jeg også et eksempel, jeg er ved at skrive en bog om psykosyntese, det er sådan et af de eksempler, der er i den bog. Hun ser sig selv stående i en stor balsal. Virkelig ekstravagant. Masse mennesker. Hun står bare i det smukkeste røde sæt. Og hun står med en fuldstændig værdighed, en ram ryg og stråler af selvtillid. Hun var karrierekvinde inden for business, så det er jo klart, at hendes idealmodel ser ud på den måde. Fordi det er det, hun identificerer sig med. Det, der var ikke det vigtigste, det er ikke, hvordan den ser ud, men det er, hvilke kvaliteter, som idealmodellen havde. Og for hende udtrykte lige nøjagtigt det billede den dybeste værdighed. Dyb værdighed. Virkelig følte, kunne virkelig fornemme sin kvindelighed, sin elegance, sin oprejsthed og sin dronningeagtighed, om I vil. Det var nogle af de ord, hun brugte. Hun havde fundet sin indre dronning. Hun havde fundet sig selv som dronning. Og den ideelle model, den blev rollemodel for hende i den tid, der kom. Det var ligesom den, der vejledte hende i forhold til, hvordan skulle hun interagere med mænd? Det vil sige, hvordan skulle hun sætte sine grænser? Og der er grænser for, hvad en dronning vil finde sig i.
Så det her blev en pejlemærke. Det blev et værdisæt for hende. Og siger, jamen vil jeg finde mig i det? Nej, selvfølgelig vil jeg ikke finde mig i det. Så det var ligesom en kilde. Det var et sted, hun kunne connecte inde i sig selv. Og hvorfra hun kunne sætte grænser. Fordi hun vidste bare, at hun blev nødt til at handle ud. Og det er så et af elementerne ved idealmodellen. Det er, at vi skal begynde at act as if. Handle som om vi allerede er det. Så ikke nok, men vi arbejder med det i visualiseringen, vi taler om det, vi har det, men vi forsøger også at udtrykke det i vores relationer. Og det blev ligesom hendes ledestjerne. Og det er klart, at når vi først har fundet en idealmodel, som handler om, hvad vi kan blive, så kommer alle modpolerne op fra det underbevidste og kæmper om sit, og ligesom udfordrer det. For der er en grund til, at vi ikke allerede er det, og det er jo fordi, vi har været identificeret med nogle falske selv. Og så er der en masse arbejde med delpersonen, og masser af arbejde med alle de falske selv, og få dem til at give slip. Så det er ikke noget, man kommer sovende til at skabe ud fra sådan en idealmodel. Så vi kan sige, at en idealmodel er en idé, som min guru, essensen i den idé var oplysning. Jeg har også mediteret på en sol. Solen er også et symbol på nøjagtigt den samme arketypiske idé, oplysning. Så jeg kan se, en idealmodel kan også behøves ikke at være et menneske, det kan også være et symbol, det kan være en bjørn, om I vil, altså hvis man går til den shamanistiske tradition. Så afhængig af, hvad for en kulturbaggrund og adgang ind til det spirituelle, man har, så kan de der symboler og arketyper, de kan se meget, meget forskellige ud. Så man kan sige, at denne idé er ligesom et mellemled, hvor sjælen indirekte kan manifestere sig i personligheden. Og det er altså en måde, hvorpå vi kan udvikle os selv. På en meget, meget konkret måde. Så set ud fra det perspektiv, så skal vi lave en øvelse nu, som handler om, at vi skal ind i sjælens tempel. Og inde i det tempel er der et helligt spejl. Og i det spejl, der vil I se den arketype, den ideale model, der er den næste, I skal træde ind i, for at blive fuldt og helt jer selv. Så det vil sige, at det kan være en idealmodel af jer som mor, en idealmodel af jer i den profession, I har, eller whatever, jeg ved det ikke. Så det er ligesom oplægget. Jo mere I kan lege med det her, det vil sige ikke, så skal jeg simpelthen lave, men bare I er, at kan være åbne og se, hvad der kommer. Bare have et åbent sind. Det er bedre, fordi jo mere er I ligesom, er jeres bevidsthed elastisk, modtagelig. Så lad os prøve bare at gå ind i det som en femårig. En femårig sund dreng eller pige, som skal ud på et eventyr. Kjære, lytt til mørket når vår dag er gått. Natten nynner over fjerne åser. Mangt har dagen skjenket oss av stort og smått. Mer kan hende